3, 2, 1. Okay. Er I klar? Vi er de danske socialdemokrater i Europa. Vi ved godt, at Europa nogle gange kan føles lidt langt væk. Men vi ved også om nogen, at alt, der binder os sammen i Europa, Hvorfor det er så vigtigt med fælles handlinger og fælles løsninger på tværs af Europa. Hør bare her. Truslen mod os har ikke været større siden 2. verdenskrig. Putins brutale angreb på Ukraine kalder på fælles handling i Europa. Vi skal opruste militært, og vi skal gøre os helt uafhængige af russisk olie og gas. Jeg ved godt, vi har sagt det mange gange før. Vi siger det igen. Ukraines frihedskamp er også vores europæiske frihedskamp, og derfor skal vi hjælpe Ukraine. Social dumping, falske selvstændige og elendige arbejdsforhold er desværre virkeligheden for rigtig mange europæere. Vi arbejder for at sikre et godt arbejdsmiljø. Ordentlige forhold og anstændige jobs. Vi skal kunne sikre trygheden for vores børn og unge, når de færdes på nettet. Tech-giganter skal ikke tjene penge på børns opmærksomhed. Alt for længe har ansvaret for sociale medier været overladt til børn og deres forældre. Det er på tide, vi tager familielivet alvorligt. Og så skal vi sikre en fair beskatning af virksomhederne. Det kan ikke være rigtigt, at der er nogle af verdens rigeste virksomheder, som Elon Musk og Amazon tjener milliarder, og enten slet ikke betaler skat, eller uproportionelt meget lidt i skat. Så er det også en bunden opgave at omstille den måde, vi lever på i dag, til at være mere bæredygtig og grøn. Vi skal udfase brugen af farlige kemikalier, som PFAS og pesticider. Og vi skal have mere natur og mere biodiversitet. Så vi skal gøre meget mere på hele det grønne område, så vi overhovedet har en klode at overlevere til de kommende generationer. Sidst, men ikke mindst, skal vi sikre bedre forhold for de millioner af dyr, som hver dag lider under utilstrækkelig og forældet lovgivning. Så du kan høre, der er rigeligt at tage fat på for os socialdemokrater i Europa. Løsningerne, dem skal vi finde i fællesskab. På tværs af Europa. For kun sammen kan vi bygge et trygt Europa.